Andreas? Ja, der er en bil med til den, de der er kraft. Andreas, hvorfor er der ikke noget billede? Hvad? Kig dig ind i det hul, eller? Ja, det er dejligt, vi har solgt dem, ikke? Med den der, den ryger lige ind, og topscore, det bliver en Danmarks-rekord, eller sådan noget. Hvor meget? Jamen, det ved jeg ikke. Vi kan ikke se, hvad den har. Men det bliver garanteret ikke, at vi kræver præmier hjemme. Kæft, men at stappen bare lige i skuld, så var lige det. Lige den gang, du ringer, så spiller Thierry Taube, så kommer Thierry til at blive helt fejret. Så bare. Men er det kamera, det her Samsung, hvor det er kvind? Så har vi en igen der. Hvem er det kamera, det her? Jamen, jeg optager det. Jamen, du optager. Hvad skal vi have? Der er Karsten Kage. Jamen, jeg er. Vi mjøl til. Nej, det skal jo ikke. Det er ikke det. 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 Slap dog. Nej. Ikke med, Mås. Jeg skal sgu da have. Sådan. Sådan. Yes! Yes! Hvor satan! Hvor er det, man? Au, for satan. Jeg tror, at fandme, der går bare ind i jer. Hvor går bare ind? Er der nogen, der... Er der nogen, der er glad for at solde dig væk? Åh, sæt! Så må du godt gå ned og lægge. Smil! Ved du hvad? Du skal ikke komme og sige, du er ondt. Gæld! Gæld, nu må du godt lige kigge i kameraet. Skriv svinen! Jeg tror, vi skal have skabt den. Hvor er det ikke? Hold nu ved, for sæt! Prøv at se, nu brækker. Hvad er med at lande liv? Den kan godt tippe over bord derfra, så høj ikke kan sådan noget pisse op. Helvede, ikke også? Den kan komme over, jeg kan lande, det kan jeg sige. Prøv at se den.